Velkommen til DR Strand. I dag er vi taget til Dronningmølle Strand i Nordsjælland. I dag har vi været så heldige at få et lille opsummering af livredderen her på stranden. Hej. Er det dig, der Torbjørn? Nej, det er det ikke. Det kan jeg godt sige dig. Jeg hører faktisk Sten. Så hej Sten. Sten, der er et kamera, det er flot, du. Har du selv bygget det? Sten. Nej. Du kommer af fjernsynet. Sejt. Sten, hvordan er du blevet livredder? Jamen det hele startede jo faktisk med, at jeg elsker sten. Så en gang var jeg på stranden med min onkel. Og ved du hvad? Der var bare helt vildt mange ting. Så på den dag besluttede jeg mig for det at blive livredder. Men, og så er jeg også dengang, da jeg skulle til min barnedåb, ikke? Der simpelthen, så stod præsten bare helt vand i hovedet om det. Er jo skide farligt, han var ved at drukne for helvede. Og så måtte jeg jo løbe op og redde ham og sparke præsten i hovedet. Men han blød sgu lidt, og der kom sgu også en ambulance og noget, men altså, jeg redde bare min nevø, og sådan var det. Jeg ved bare ikke, hvorfor alle sammen blev så sure på mig. Det var helt vildt underligt. Ja. Har du reddet andre liv? Der var jo sgu dengang en lille baby, som gik derind til stranden. Det smukke vand, der er dernede, ikke? Så råbte han simpelthen ved det, og så skreg han. Og så løb jeg ned til ham. Og så var der også en anden gang med, og så sætte jeg ham selvfølgelig op på land. Så var der også en anden gang, så stod der en lille dreng og kissede på hinanden. Og så redde jeg dem begge to og satte dem op til deres mor og sagde, de var faktisk ved at løbe, de her to. Og så sagde moren, det var godt. Og så har jeg reddet 3 liv. Okay, har du også reddet nogle ældre mænds liv? Så der et til, jeg har reddet, ikke? Det var sådan en gammel mand, han lå og snorkede ude i vandet, ikke? Eller snorklede, eller hvad fanden man alt det. Men jeg troede sgu, han var ved at dø. Så havde jeg fandt op i snorklet. Og han vågnede fandme af det skal du tro. Og hvor blev han sgu da bange for mig, mand? Han løb væk. Og det var, jeg har aldrig set ham siden. Og så er der også noget andet. De her folk, der kommer her, de kommer aldrig tilbage igen. Nå, okay. Ja. Men du har sagt, at du ikke havde nogen kollegaer. Hvordan var det så med at redde alle de liv? Nu skal jeg se. Lige herhen, der har min... Jeg har for eksempel ham her. Han hedder Lyset. Han er den bedste redningsbåd, jeg nogensinde har. Han har reddet alle de liv. Ved du hvad jeg gør? Så sætter jeg mig sådan heroppe i den og siger, kom så lige ned. Og så bagefter, når han er kommet lidt ud i vandet, så hopper jeg af. Og så løber jeg hen til huset. Ikke? Så har jeg hivet det op på land. Ja. Og bruger den her sag, nu siger på dårlig om. I stedet for at lave mund til mund. Det er lidt ulækkert. Det skal vi sige, så det kender jeg mange dage. Altså, der var for eksempel den gang, der var en, han har fandme spist det ulækkert med. Jeg ved ikke, hvad for noget det var. Jo, det var min hand. Fy for salt, han det sagt. Nu skal vi ikke, hvad jeg skal gøre. Prøv at se, nu leger vi lige. Stensemann, jeg har brug for din hjælp. Stensemann! Jeg har en rigtig god ven, der hedder Stensemann. Jeg har en godt Stensemann, så kan vi lige vise det. Så ligger Stensemann her, og han har faktisk reddet jeg faktisk også. Han lå ude i vandet. Helt nede på bunden. Og så er jeg sådan. Og hvis det ikke bliver, tager sådan her. Putter handsker ned i næsen på dem. Og hvis de så vågner op, så siger jeg hej og have fortsat god dag. Og hvis de ikke vågner op, så taler jeg op i næsen. Og det vågner de altid op af. Så det er mig livredder Sten. Nå, men Sten. Hvorfor bruger du ikke noget normalt, og i stedet for bruger du en legetøjsbil, en luftpumpe og en sodavand? Tror du bare alle folk kan rige? Nej, det er ikke derfor, det var bare for sjov, ikke?
Det er sådan en anden, de gode gamle ting, jeg laver det her, så jo. Er det simpelthen bare for moderne til dig, det andet der? Nej, det var fordi, jeg elsker det. Da jeg så Lyno første gang inde i den der papkasse, så tænkte jeg, Lyno. Og han råbte, Stenemann. Og så lige siden den dag, vi blev forelsket. Jeg har faktisk forlovet med ham. Vi drømmer altid om at få små bilemenneskebørn. Det er faktisk fordi vi bøsser, så må jeg altså ikke sige det. Jeg bøsser med ham der. Han er en lækker godt. Ja, tak til Sten. Ja. Og vi siger tak til Sten Bøsse. Og så går vi hen til en glad sommergæst. Som sidder herovre. Hej til Pelle. Ja, goddag. Goddag, Pelle. Hvad helvede, mand? Kommer I her og vækker mig? Ja, men det havde vi. Du kommer i fjernsynet. Nå, okay, så er jeg fandme i år. Okay, ja. Er vandet dejligt? Vandet? Hvorfor noget vand? Det er jo i skoven, der er sgu ikke noget vand, du. Hvis du har lagt mærke til det, så er vi på stranden. Nå ja, der skulle også være heller ikke så mange træer i dag, som der plejer at være. Nej. Sten, du er jo blind. Sten, jeg hedder sgu fanden da ikke Sten, du. Du kan sgu selv hedde Sten. Palle, du er jo blind. Ja, det er noget med øjnene og sådan noget. Ja. Har det noget med det at gøre, at du er kraftig? Det er nok derfor, jeg er meget vild i skoven, ikke? Jeg er inde herude på stranden, fordi jeg ikke kan se så godt, ikke? Nå, okay. Ja. Kan du godt lide at være på stranden? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Okay. Så det er derfor, jeg altid tager ud i skoven normalt, ikke? Så jeg er ligesom bare vild hernede på stranden. Okay. Har du været ude at bade i dag? Bade? Nej, det har jeg sgu ikke. Det er pisse farligt. Og det er faktisk rigtig, hvad han siger. Det kan I lige tro, det er farligt at bade. Man skal aldrig gøre det. Ja, det er også derfor, jeg drikker aldrig vand. Det er pisse farligt, man kan drukne i det, ikke? Det er fucking Så jeg farligt. holder mig sgu til øl, og det der er stærkere, ikke? Hvor der ikke er så meget vand i, ikke? Okay, Hvorfor spørger du om alt det der med stranden, altså? fordi jeg er ikke faktisk i gang med et interview. Nå, interview. Nå, skide fejl. På DR Strand. Nå, er der noget, der hedder det? Okay. Ja. Nå, ja. Tak til Skøre, Pelle. Hej. Nu er vi så taget ned til stranden. Jeg vil gerne fortælle lidt om den nye konkurrence. Det foregår sådan, at vi stiller et spørgsmål, og den, der så svarer rigtigt på spørgsmålet, vinder et håndklæde fra en logo og et par nye badebukser eller bikini. Det kommer selvfølgelig an på, hvad køn man er. Og så vinder man en sej racerbåd, som Amanda vi også har. En system, ja. Og så men du har vundet Palles glade strandhumør, men det går ikke. Og i næste uge er vi til Nordstrand. Hvad hedder det? Og vi har sådan en rigtig hyggelig strand. Og det håber vi, at de er lidt mere normale. Tak. Hej igen. Nu er Sten faldet til ro, og Palle er på vej ud i skoven. Og jeg er på vej hjem. Jeg vil egentlig bare lige meddele jer, at sidste uges webspørgsmål, det var, hvilken strand filmede vi på i vores allerførste udsendelse. Og det var Kai Larsen, der vandt det, og tillykke til ham. Spørgsmålet for i dag, det kan I læse inde på www.drstrand.dk eller
sms'e til 55001010. Og der skal I så bare skrive jeres svar. Eller kan I lige lidt med her. På Dronning Mølle Skov er der så mest sten, sand eller vand? Tak for det.